Ja. Oh man. Nå, sejt. Heldigvis har Ly aldrig gjort nogen skave. Sejt. Kan vi vide, om jeg kan flyve? Ej, Så må jeg bare prøve på den kedelige måde. Den er skov grim. Alt for meget natur. Jeg prøver at få en lyd. Hey, jeg vil gøre kende dig, men gæt engang, jeg har fået superkræfter, og jeg har pænt optur over det. Så du har superkræfter? Jeg hører du ikke efter? Godt, jeg skal være sikker, at det er lige noget. Fint nok. Vent, hvad? Hey, det der skulle du gøre i. Det vidste jeg ikke, jeg kunne. Sejt. Det skal du få betalt. Hvor mange penge? Er du helt væk, eller hvad? Nej, jeg er lige her. Du er virkelig ikke for kvik. Tak lige med. Og du er også færdig lige nu. Hvordan er jeg færdig? Det skulle du ikke have gjort. Kom bare an. Her. Giv det nogle ben. Okay. Du er sindssyg. Så let slipper du ikke væk fra mig. Godt, jeg tager væk fra den galning. Nu spørger hun bare, hvordan jeg kommer hjem. Helt ærligt. Hvorfor sagt du, at I været lige så sjovt? Det har du måske, men jeg har jo ikke. Hvor mange gange skal jeg sige, så let slipper du ikke væk? Helt ærligt, hvad skal jeg til for at slippe af med dig? En kiste. Jeg har en skaldkiste med akvarium derhjemme. Den må du godt få. Ha, hvor er du sjov. Jeg har hørt det før. Og det er sandt. Du er virkelig en idiot, hva'? Hey, det var ikke sødt sagt. Godt, det var heller ikke meningen. Hvad i alverden? Hvad har du gjort? Helt ærligt, jeg aner det ikke. Godt, det er lige meget. Men du er stadig død. Hvad? Har du taget mine superkræfter? Åbenbart. Det skal du få betalt. Bare for at være sikker, vi snakker ikke om rigtige penge, vel? Nej. Okay, så vil jeg bare lige sige det her. Nu hvor du ikke har nogen superkræfter, kan du ikke længere forsøge at dræbe mig, så vi ses. Det her, det er ikke forbi. Der var så også nogen, der spiller trommer. Fedt nok. Sig mig, hvad siger du så ikke dræbte mig? Det svarer jeg kun på, hvis du hopper ned i en vulkan. Du er jo også sjov. Det var ikke for sjov. Har du nogen af historien, du skal dø? Det har jeg faktisk. Hvad siger du til, at jeg giver dine superkræfter igen? Til gengæld, hvad ved jeg, du står med at forsøge at dræbe mig? Kan du det? Jeg skal jo bare gøre det samme som der, hvor jeg tog dine superkræfter bare omvendt. Det med mig. Det var så lidt. Det var virkelig for dumt. Kom, nu har du den her. Men, skal vi ikke slutte prøve? Nej. Så kan du lære det.